Her i dag, så har vi den 9. juni 2017. Og jeg var lige ude for en lille episode her for ikke så længe siden. Jeg tænkte, jeg lige ville fortælle om. Den fortæller meget godt om, hvad staten egentlig er for noget. Det ligger sådan, at jeg var nede og arbejde i Slagelse. Kræfter jeg arbejder for et vikarbyrå. Og jeg var ude og ordne nogle sager der, og det var så tilfældigvis en del af statens etablissement. Jeg behøver ikke at nævne hvor. Og jeg får ordnet de sager, som er efter aftalen, og arbejder det tid, som er aftalt, og så videre, så videre, så videre. Og da jeg så skal hjem, så ser jeg, at på en græsplæne, det var sådan et område, hvor der er sådan nogle... Hvad skal vi sige, folk arbejder i sådan nogle bygninger, i sådan et område, hvor der er sådan lidt parkagtigt med lidt græsplæner og sådan lidt stier og sådan lidt. Og på en af de her græsplæner, der holder der en bil. Jeg tænkte, det var sgu da underligt, der holder en bil midt på græsplænen der. Det var godt nok sådan lidt slidt græsplæne, den er ikke specielt velholdt. Det kan selvfølgelig ikke overraske nogen. Men det undrede mig bare, så stod bare og kiggede lidt på den, jeg tænkte, det var da underligt, hvorfor holder den der? Men så kommer der en mand gående, så vil jeg lige spørge ham om han arbejdede, var ansat i det offentlige, og om han vidste, hvorfor der holdt en bil der. Og så stoppede ham og sagde, goddag, arbejder du for staten? Og sådan noget. Ja, det gjorde han. Ved du, hvorfor der holder en bil der? Ja, det ved jeg, fordi det er min bil. Nå, okay. Er det din bil, der holder der? Må jeg spørge, hvorfor holder den der? Bare sådan, ja, bare en nysgerrighed. Jamen, det var fordi, der var ikke nogen ledige parkeringspladser dernede, du ved, hvor jeg plejer at beholde. Og så tænkte jeg, så kunne jeg lige køre den her op ad stierne, og så kunne jeg, du ved, kunne jeg lige parkere den her på græsplænen foran, du ved, det offentlige og det bygninger der og sådan noget, ikke? Så tænkte jeg, men er det lovligt? Så sagde jeg, nej, det er det jo egentlig ikke, altså, men nu var der jo ikke til at få plads og sådan noget. Nå, okay, jamen, men... Jeg tænker bare nu, altså jeg er jo ikke ansat i det offentlige, sagde jeg så til ham. Jeg er, du ved, det private, ikke? Altså når jeg prøver at parkere rundt omkring, så får jeg en bøde, hvis der er, jeg parkerer forkert, eller i hvert fald jeg risikerer at få det, og har fået det tidligere, hvor jeg ikke lige parkeret på den måde, som staten gerne vil have, så skulle jeg betale 750 kroner i bøde. Og så sagde han, ja, men okay, men nu var der jo ikke plads i morges, og så er jeg nødt til, det er altså en undtagelse det her, ikke? Og det er så videre, så videre, så videre, ikke? Og så satte han sig ind i bilen, og du ved, jeg gik videre til det, jeg skulle ordne. Men det viser jo bare, hvad staten er. Ikke? Altså, de små slaver derude, ikke? De skal holdes i stramme tøjler, fordi de kan da ikke håndtere verden, hvis ikke de, du ved, man slår hårdt ned på, hvis de lige stiller deres bil på den forkerte side af en lille streg eller sådan noget. Ikke? Men også her i staten, altså, vi kan sgu da gøre, hvad der passer os. Vi kan parkere sgu da bare en bil midt på en græsplæne, hvis det passer os. Ikke? Og vi placerer den jo på altså, offentlig grund, jo, ikke? Altså, det er jo vores grund. Ikke? Altså, vi kan da parkere, hvis ikke... Altså, og det glemte jeg at sige. Jeg sagde faktisk også til ham, men hvad skal jeg så komme og give dig en bøde, fordi du ikke parkerer reglementeret? Fordi det ville jeg få, hvis det var mig, der parkerede forkert ude i virkeligheden. Og så sagde han, ja, men altså, det er jo kun en engangs, du ved, et eller andet, så svarede han, og så var det, han så satte sig ind i bilen, ikke? Det viser jo bare, hvor fucking korrupt det er. Fordi det er, at staten er en undskyldning for, hvorfor man skal tage folks ting for at få lov at holde øje med dem. Og bagefter fortælle dem og skræmme dem og sige, jamen hvis ikke vi havde os til at holde øje med, at der ikke er ulovligheder, jamen så ville folk jo bare parkere på kryds og tværs og midt i parker og du ved, midt inde i en slikbutik eller hvad fanden ved jeg, ikke? Fordi så ville de jo bare, de skal holde sig stramme tøjler. Men altså os, altså herskerne, altså hvem regulerer? Dem der regulerer, ikke? Dem der regulerer har jo også våbnet, de kan sgu da være ligeglade. Altså, jeg som ene person kommer jo ikke ind og uddeler bøder til et eller andet, som holder ureglementeret parkeret inde i statens område. Altså, så,
Så staten er en beskyttelse. Staten er jo en beskyttelse af alle de mennesker, der egentlig gerne vil have en undtagelse fra virkeligheden. Dem, der egentlig foretrækker ikke at skulle klare sig selv, ligesom slaverne skal, ikke? Slaverne skal reguleres og betale for det med trussel om vold, ikke? Mens dem, der er inde på den anden side, de kan sgu da gøre, hvad der passer dem. De parkerer sgu da bare biler på kryds og tværs, om det passer dem. Midt i en park. Midt på en fucking græsplæne, altså. På et offentligt område, mand. Det er til grin. Det var, hvad jeg havde siddet i dag. Vi ses næste gang.